Behøver man at tage medicin, hvis man, hvis, hvis man har det? Kan man træne sig ud af det? Ja, det kan man faktisk godt. Min anden bog om ADHD, der har jeg interviewet en masse børn. Udvalgt random, men de tager stort set alle sammen medicin. Og for mange, mange børn, der er det bare en nødvendighed. Når jeg siger det, så betyder det jo ikke, at der er noget galt med børnene. Så kan det lige så godt være miljøet, der er problematisk. Ikke? Ja. Men man behøver ikke. Man kan, man kan i lige så høj grad mestre sig ud af det. Men det er svært. Mm. Og det er en god øh, hjælp at tage medicin. Der er nogen med ADHD, hvor følelsen, alle følelser bliver forstærket både glæde, men også sorg og alt muligt andet. Lidt ked af, at jeg skulle sige det også, men jeg tror ikke, at jeg vil på nuværende tidspunkt kunne være i det forhold, jeg er i, som er helt vildt fantastisk, hvis ikke jeg var medicineret, og den verden, altså, mm. jeg lever i lige nu. Men når det er faldet lidt på plads, så kan det godt være, at jeg stopper, mm. men det giver mig en ro op i hjernen.